Carsten også i tid. Og vi får legnet Carsten og Michael op. Kan jeg se. Og så bliver der varmt dæk op. Og vi gør klar i begge baner nu. Der har vi Carsten Lind mod Søren Jensen. Carsten i venstre bane har en tid, han ligger nummer 1 i sin klasse, han har en tid på 7.2. Og Søren Jensen, han ligger i højre bane på 7.3 med en tid, der hedder 7.9. Så det er jo ikke mange millisekunder, der skiller med. Så her, når vi kun kører 201 meter, det er det starten, det er opsæt på bilen, der afgør. Det er de små ting, der gør det nu. Og vi er klar. Men Carsten, han har kraven til at hente ham. Han kører en tid, der hedder 7.4. Og Søren, han kører en tid, der hedder 7.3. Ikke nogen af dem, der har forbedret deres egen tid. Ikke så god tid, 8,08. Udgangshastighed på 144, men han beholder sin 5. plads. Der skal Carsten Lind i venstre bane. Kører en tur mod Flemming. Det er begge to klasse 4. I venstre bane ligger Carsten nummer 1 med en tid på 7,2. Og Flemming han ligger nummer 6 med en tid på 8,4. Bedst fra start. Carsten, han har sin tid 7,01. Men det beholder han jo ikke, når han kommer jo ikke til at få. Bedst fra start var det Jimmy. Jimmy kører 8,7. God fra start. Michael han kører 7. Og så skal vi til klasse 4. Kommer der i klassen. Carsten kører. Carsten ligger pt. nummer 1 i sin klasse, og han får et lille byrun her, så han behøver ikke at krudte den af fra starten af. Det kan han hjælpe senere. En lille smule hvorfra fra starten af, men han gemmer sig nok til senere. Så røg Jimmy afsted. Jimmy har en tid på 8.
køre. Han har en tid, der hedder 7.3 som hurtigste. Klasse 4. Og Michael får også et byrun. Ikke hurtigere end han plejer, men det er okay. Så skal Jørgen ud og køre i C10'eren. Han skal køre mod Jesper G. Jørgen han har en tid, der hedder 11.8 i pickup truck. Og Jesper han har en tid, der hedder 8.6 i SS'eren. Han kan lægge hjulspind, så det gør noget. Gammel slot. Klasse. Så har han fået en tid, der hedder 7,8. 146 km/t ud. Så er vi klar til en Camaro mod en Corvette. Jeg kigger lidt på den der nyere Corvette med de der flotte skærmkanter, der er lavet af en gammel cola, papkasse og malertape. Det har jeg sgu ikke set før. Morten i højre bane med cola-skærmkasserne kommer godt afsted. Flemming i venstre bane. Flemming jeg tror, vi får et lille run-by. Der var ingen dækafbrænding, og jeg frygter lidt, at vi får sådan en lille forfra start. Men hvis du kan høre mig, må du da godt lukke en lille smule op for den, så vi kan høre dig. Og så går du i stå. Det er jo automatgear. Sådan der! Det er også meget hårdt ved de der amerikanere. Så har vi Karl, Cobra Cabriolet. Han skal køre mod Jimmy Petersen. Deres tider de er stort set identisk. Karl han kører 8.1.6, og Jimmy han kører 8.1.7. Så det er manden, det kommer an på her. Og Jimmy kommer bedst fra start. Jeg tror ikke Karl han når at hente den, så skal han godt nok have fingeren ud. Michael ud og køre en tur mod Jesper. Deres tider hedder 8.6 og op 7.3. Venstre bane er det Jesper, han har tid med 8.6. Og Michael her. Og Michael der vinder. Lidt langsommere end hans hurtigste tid. Så har vi i venstre bane Jørgen Nielsen. Han har den hurtigste tid, der hedder 8.4. Og han skal mod Søren Jensen. Han har en hurtigste tid, der hedder 7.7. Men igen, alt kan ske, hvis Søren han sidder og sover, så tager han. Skulle lige have gang i gassen lidt. Og vi får Søren lined op. Søren han kører en tid, der hedder 7.8. Det er hurtigt, han har kørt før, men
vinder stadigvæk. En gang, så skal vi ud og køre lidt med Carsten i venstre bane. Carsten, han har en tid af 7,0. Han skal køre mod Jimmy i højre bane. 8,1. Og vi er faktisk ude i en semifinale. Og igen, selvom der er næsten et sekund imellem de her to, alt kan ske. Hvis den grønne går i stå igen. Carsten, han har haft en enkelt gang, hvor den gik i stå. Det er super ærgerligt, men sker det, og Jimmy han kører, som han skal, så bliver det Jimmy, der kommer først over stregen. Men igen, Carsten, han har kørt rigtig fint hele weekenden. Det var måske lidt tømmermænd fra i går, det er ikke til at sige, men lad os se. Vi skal bare have Carsten op til stregen, så vi kan komme i gang. Og så skal vi i stage. Og vi er klar. Og de kommer rigtig godt fra start, men jeg tror, det er Carsten, der ligger forrest. Det er det også Carsten, der trækker fra. Carsten kører ikke hurtigt, han har kørt før, men han er stadig først over stregen, og derfor så har vi et par sprøde biler med lidt gas på. I venstre bane Søren Jensen. Han skal køre mod sin gode ven Michael. Søren han ligger på en tid, der hedder 7-7, og Michael han kører 7-3. Men igen, alt kan ske. Så skal Søren godt nok få fingre ud. Det tror jeg ikke, han når. Det bliver Michael, der vinder i en tid, der hedder 7-1. Det er faktisk bedre end hans egen tid, og hold da kæft, det kilder! Giv ham lige en kæmpe hånd! Selvom han er kørt. Der er stadig røg hernede. Hold da. Stor hånd. Så skal vi til i gang med finalerne. Jeg håber, I kommer tilbage og får forsynet jer med øl. Jeg kan se, der er kommet en hel del heroppe på tribunen. Og vi har den næsten evige etter, vil jeg næsten kalde ham. Han har også haft en enkelt pick-up, men det er stort set ikke eksisterende. René Fredslund i venstre bane, hans hurtigste tid er 7,7. Han skal køre en tur mod Jan. Hans hurtigste tid er 8,3, så hvis man kigger på statistikkerne, så skal René få et eller andet op. Ellers så er den hjemme, den her. Men igen, alt kan ske. Jeg kan se, at han har fået en rød sløjfe på bagruden også. Det er meget sødt. Og vi får dem lined op. Og vi er klar. Og jeg kan se, at Jan han faktisk hænger på. Han hænger rigtig godt på, men det bliver René Fredslund, der kommer først over målstregen og dermed vinder sin klasse.
René kører i en tid, der hedder 7,9. Det er ikke hans hurtigste tid. Han kører 146 km ud. Hvor Jan han kører en tid, der hedder 8,4. Og vi har Jakob i Mazdaen i venstre bane. Han skal køre mod Peter Flotfyr Rasmussen i Volvoen. Fra Tørsø Trim. Her Peter, det ved jeg sgu ikke, om det er helt godt det der, fordi Jakob han er satme klar. Jakob han har en hurtigst tid, der hedder 8,1, hvor Peter han ligger på 8,3. Det er stadig meget tæt, men inden for drag race, der er 0,1, 0,2 faktisk meget, når man har kørt så meget i sin bil, som begge biler har. Jeg ved, Jakob har kørt i mange år i den der. Peter har også vendt et par ture i Volvoen, så det er nok marginalerne, der gør det. Så skal de stresse hinanden. Moon hinanden måske, det er ikke at udelukke. Peter har godt kunne finde på det. Men lad os se. Vi får med pre-stage. Og så skal vi have med stage. Kom så. Og vi er klar. Og vi er klar. Nej, Peter for satan, du 20 starter. Men selvom Peter er en 20 starter, så er Jakob den suveræn hurtigste bil. Jakob han kører over i tid, der hedder 8,3. Det er ikke hans hurtigste, men han er stadig den første over målstregen. Og Peter... Så skal vi have 4 strække drenge på planen. Det er i venstre bane Simon i Audi'en. Han skal ud og køre mod Kenneth. Simons hurtigste tid er 8,0. Og Kenneths hurtigste tid er 7,4. Så der er selvfølgelig lige halv sekunds forskel. Men altså, det er ikke umuligt. Det er set før, at... Jeg tror faktisk, det var Simons sidste løb, og han tog røven på en, og vi er klar. Og vi kører. Nej, Simon han 20 starter desværre, men det er altså heller ikke nogen kamp for Kent for at vinde, kan jeg se. Eller også så er der sket noget med Simons bil. Jeg synes, han bremser lidt. Her Simon, du kører 10-5, det er... Ja, så er vi ved at klar med V8-drengene. Det ser sgu sådan ud. Så vidt jeg husker, så er det Carsten, der kører i darten. Dartzilla. Carstens hurtigste tid i darten i venstre bane er 7,0, hvor Michael han har kørt 7,3 i højre bane. Så det er 2 rigtig tætte drenge, så det er også lidt om starten og stress den anden lidt. Opsæt af bil. Nerver. Og vi er ved at være klar. Vi skal have Carsten ind. Og vi skal have Carsten i stage. Og vi er klar. Og det er rigtig tæt det der. Men det bliver Michael, der tager sejren. Michael kører 7.22, hvor Carsten kører 7.27. Michael med noget hurtig udgangshastighed også i 133, hvor Carsten faktisk kun kører 121.